Hvor er det dejligt med den stemning og den tråd tilbage i historien. Og den er der faktisk også ved næste optrædende, fordi han har faktisk fået at vide af Dirch Passer, at den figur, han nu skal levere, det var en af Dirch Passers yndlingsfigurer, som han selv grinede meget af. Og det synes jeg, der er altså super passende scene i dag. Så giver han til Per Pallesen. Ja, god eftermiddag, mine damer og herrer. Eller de, som måtte være begge dele. Og those who must be both here. Mit navn er Knud Karl Katten Ib Toscanini Ib Mathisen. Ja, nu undrer jeg nok, hvorfor jeg hedder Ib 2 gange i mit fornavn. Jo, for det var dengang jeg blev født, der sagde min mor til mig, min søde dreng, ved din bisættelse eller andre festlige lejligheder, så gør du det meget lettere for deltagerne over hurra, hvis navnet Ib forekommer 2 gange i dit fornavn. Hvordan det? Jo, Ib hurra. Ja, min mor, hun var en dejlig kvinde. She was a daily quiet. Jeg husker en morgen, hun kom ind på mit ildelugtende soveværelse. Ja, det sidste var nok mest min egen skyld. Og så startede hun sine lange, hvide, behårede arme ud imod mig. Og så græd hun, så tårerne de piskede ned af hendes mave. Og så sagde hun de ord, som jeg aldrig glemmer. Hun sagde, min søde dreng, ligger du der? Hun var så skarp, for det gjorde jeg jo. Og så sagde hun, ved du hvad, min søde dreng? Jeg ved, du lider af udlændelse. I know you like eyeliner. Så ja, lidt gave til dig. Du skal selvfølgelig have en kuffert til din kuffert. Og det fik jeg så. Og så sagde hun, og i dag der har jeg lagt en hel masse barndomsminder fra din barndom. From my childhood home. Ja, og jeg vil godt lige vise jer nogle af de minder her i dag. Ja, den her kan jeg huske. Den havde min mor på hver gang vi gik rundt omkring juletræet. Og så sang vi den her, det kimono til julefest. Ja, kimono. Hold kæft. Ja, og så tog min far den her sko på, og så sang det her, stor gammel venstre. Ja, han var kendt for en kommunalbestyrelse. Der var han kendt for sine skarpe indlæg. Indlæg. Du er fandme god til at lave mad efter det, må jeg sige. Ja, og hvad har vi så her? Ja, det her, det husker jeg også. Her, det var min mors tænder. Ja, og det her, det var min fars. Ja, tænder. Hold kæft, mand. Ja. Ja, det her, den husker jeg også. Det var min fars dannesten. It was my father's scaling stone. Så lige på en studs. Ja, det her, det er nogle gamle sten. Til gengæld så er det her en nyere sten. Ja, gammel og ny. Det er sgu ikke så den nogen, der trykker den her til. Ja. Så fik jeg også de her to med. To vægure. Her kunne jeg se, hvornår jeg skulle op, og her kunne jeg se, hvornår jeg ikke skulle op. Ja, hvad har vi her? Ja, den her, den husker jeg også. Ja, den her. Det er en bog, der handler om mos. Der står, at der findes 300 forskellige slags mos i den her. Den udkommer i 2 bind. Det her, det er første mosbog. Ja, der var også det her. Ja. Ja, det er en dejlig bog. Kirurgi for amatører. Den er desværre ikke sprættet op endnu. Ja. Min mor, hun var som sagt en dejlig fælle. Jeg havde også en søster. Jeg havde en søster, hun hed Erling Ib Mathisen. Hun var sådan lidt af en letlivende kvinde. She was a little bit of a living wife. Så en dag, så fik hun besøg af en mand. Så siger han til hende, Erling, hvad koster det? Så siger hun, det må selv ikke råd, det koster en krone den ene vej, og en krone den anden vej. Og det gik jo i gang, så pludselig ligger han helt stille og begynder at grine. Så siger hun, hvad fanden griner du af? Så siger jeg kommer til at tænke på, at jeg har kun 19 kroner, og jeg kan ikke komme ud. Nå, den gik bedre, hva'? Så er vi på hjemmebane. Ja,
nu vi er i den boldgade, så kan jeg også sige til den anden. Hun havde også besøg af 3 brødre, og de fik selvfølgelig kvantum og det er klart. Først var det den ældste bror Hans, han kom ind og så han var væk i 10 minutter, så kom han til hans tilbage, så siger jeg, nå, hvordan gik det så, Hans? Jo, hun var fandme frem, du. Hun tog sådan lige en glas flødeskum, sådan lige, bum, så, og så åd hun det hele. Så er det Kurt sur, han er også væk i 10 minutter. Så siger kommer det snart, hvordan gik Kurt? Fandme frem, hun tog en glas flødeskum lige på blinden, og så åd hun det hele. Nå, så var det Jesper sur, han var den yngste. Han var væk i 3 kvarter, så kommer han tilbage med sved dvævende ned ad panden, og så sådan her helt krumper, og så siger, nå, hvordan gik Jesper? Jo, fandme fræk, hun tog sådan en klasse flødeskum lige, og begyndte med violer og candice og chokoladeknapper. Ja, hvad så? Ja, du så fandme skørt ud, så jeg åd det hele selv. Ja. Det er meget sjovt, fordi jeg lige før jeg kom hen, der mødte jeg Marianne Hjelmed uden foran. Jeg har kendt hende siden hun var dreng. Hun har sådan en tatovering lige her under navlen, og der står, i tilfælde af voldtægt, venlig denne side opad. Ja, det var så lige det. Men se, nu tager jeg lige brillerne af, og hatten her, så bliver jeg mig selv igen, lige så meget trylle, så bliver jeg mig selv. For jeg vil lige fortælle lige hænge, jeg havde med Dirk, som vi jo er her for i dag, fordi han skal lave den her statue. Jeg har sagt til borgmesteren, statuen må ikke stå på Dirk Passer Allé, den skal stå foran ABC-teatret. Er vi enige om det? Ellers så stemmer vi ikke for næste gang. Er vi enige om det? Ja, vi ved det, Jørgen. Det er godt af. Ja. Nej, jeg kommer fra en lille by i Nordjylland, der hedder Aars. Og fra jeg var 5 år, ville jeg være skuespiller. Så når skuespillerne var på turné i Aars, så skyggede jeg dem og fik autografer af dem. Og Dirk han var så i Aars, og han gik op ad hovedgaden, og jeg skyggede ham på den anden side. Så gik han ind til frisøren for at blive klippet. Og da han var kommet ud igen, så fik jeg noget af hans hår og puttede i en kuvert. Og 25 år senere, så spillede jeg sammen med ham i Stamherren og ABC-teatret her på Frederiksberg. Og så kom jeg lidt på kuvert, så gav jeg ham her kuvert med her hår i. Og så siger han, tak skal du have, Per. Det er pænt af dig. Der er ikke så skønt, som får håret tilbage. Ja, det var det. Men støt op omkring det her foretagende. Det er et rigtig godt foretagende. Kan I have det rigtig godt? Tusind tak til Erik Pallesen. Mange tak. Det er Erik Pallesen.